Ja, men hvis vi nu tager kærligheden først. Det kommer fra min datter. Hun spurgte mig, mor eller far, det var mor. Det var min mor. Men far, har du nogensinde spurgt eller sagt til din mor, at du elsker hende? Så måtte jeg alle indrømme, jeg kiggede lidt på hende. Det ved min mor sgu. Hvorfor skal jeg sige sådan noget? Men egentlig har hun lidt ret. Ja. Hvor tit siger jeg egentlig, at jeg elsker dig? Men det gør man jo ikke så tit. Men du ved jo godt, at jeg elsker dig. Ja? Og du ved også, at dine døtre elsker dig. Ja? Men man er nok lidt dårlig til at sige det. Og undskyld, jeg skal nok huske at sige det lidt. Ja? Og du er nemlig rigtig god til at sige det til din mor. Så jeg skal lade være lidt at sige det med at sige elsker. Så kommer Christian med noget, der hedder hjælpsomhed. Men har han brug for hjælp, så klipser han i fingrene, så står farmor. Og hvis der er nogen her i forsamlingen, der tvivler om, at hun hjælper, så er de jo gået den gale vej. Fordi hun smider alt fra sig, og så kommer hun, og I vil hjælpe. Vil hjælpe. Ja, ikke? Er det ikke rigtigt? Så i Christians vennekreds, hvad hedder du? Flyvende farmor? Og det er sådan, når Christian han står nede i sportshallen til håndbold, så siger han, at min farmor hun kan løbe på rulleskøjter. Det tror vi ikke på. Nej, men min farmor hun kan også kaste med en håndbold, og hun kan skyde hårdere end du kan. Ja, min farmor hun kan også flyve, ikke? Og så får hun lige den der med Jytte Abbestrøm, farmor kan flyve, ikke? Men Christian, jeg skal lige sige det der med rulleskøjterne. Ved du hvorfor hun løber på rulleskøjter? Det er fordi hun går ret dårligt. Så er jeg startet. Jamen, det var lidt hårdt for dig. Men som du så sagde til mig, vi kan ikke leve op på det, men vi må lære at leve med det. Og det har hun jo fuldkommen ret. Og det har du faktisk været god til. Prøv at se alle de mennesker, der er. Dem har du så holdt ved lige at kunne være med. Så er der det der med vennerne. Hvad kalder de dig? De er syvsko. Hvad kalder du? De alle sammen kalder dig mor Lis. Ikke? Fordi bliver man sådan lidt småsulten, så kan man jo altid gå over til Lis. Og så er der lige en ostemad, og det er tyk. Og dengang vi var små, vi var gamle var det, da der var svensk tv, det var det, der var det hotteste. Så var vi nok 20 unge mennesker, og så gik du over, så købte du 2 franskbrød, og så lavede du ostemad til os alle sammen. Og vores venner, de har faktisk ikke rigtig fundet ud af, at vi ikke bor hjemme længere. Så de ringer på din dør, og så siger du, hvad så Lis? Er der ostemadder? Jeg kan jo blive lidt olden over det jo, fordi min mor er jo ikke så tit hjemme, det ved du. Hun er jo ude hos jer jo alle sammen. Og hvor ender de så hen? Jamen så ender de over hos mig, så sker det jo ostemadder. Så ja, stakkels mig. Jamen det er da dig, der sætter det i gang. Så er der disciplin og punktlighed. Altså som barn på hjemme hos os, der lagde man sig ikke syg. Det gjorde man ikke. Og jeg kan huske en gang, jeg gik i anden klasse, og jeg sagde til min mor, jeg har ondt i maven. Så siger hun, du skal bare i skole. Mor, jeg har ondt i maven. Du skal bare i skole. Så gik jeg lige ned på gaden, og så kastede jeg op. Så fik jeg lov at blive hjemme. Se, nu har jeg jo sådan lige fået en sejr. Ja, så et halvt år efter, mor, jeg har ondt i maven. Det var ikke så godt, sagde hun så. Så blev jeg indlagt med gentagelsesbestemmelse. Så der fandt jeg ud af, at det kan ikke betale sig at ligge så sygt derhjemme. Det begyndte så også sne, så vil jeg hjem. Så har jeg faktisk en tak til dig. Jeg begyndte jo at løbe broer på et tidspunkt. Så kom du og så sagde du til mig, hvad vil du være motionsroer, eller vil du være eliteroer?
Og så dummede jeg mig selvfølgelig, og så sagde jeg, at jeg ville gerne være eliteroer. Så sagde min mor, det er i orden. Så må man jo også gå efter mål. Men jeg skal lige love for, at jeg blev hjulpet. Klokken 04.30, der stod mor op, og så lavede hun en portion havregrød, og så var det jeg ude og løbe 7 kilometer. Så kom jeg hjem, så var der mad, og så fik jeg jo min madpakke med. Og det der maden kom sig. Jeg fik 16,5 med til bord. Og når I kender min mor, når hun laver mad, så er det ikke bare sådan nogle klapsavn. Så er det jo ryggelagtigt. Det kunne jeg selvfølgelig ikke nå at spise, når jeg var i lærer. Så hun ringede så til min lærermester, og så sagde jeg, at han skal ikke til at spise. Så jeg fik 3 kvarter til at spise. Så ja, så kom jeg jo hjem igen, og så var det jo så lige lidt mere mad, ikke? I kan også se det på min krop. Så var det lige lidt mere mad, ikke? Så lavede hun lige nogle små luner der ret. Og så var det ellers afsted ud til Bagsværd Sø og løste noget jern. Og så kom jeg hjem, og så var der aftensmad igen. Når man så prøver at snyde for træning, fordi det gør man, altså når man træner 6 gange om ugen, så kan man altså synes, det er rimeligt, at man også får en hviledag. Men det opdager man jo. Så fik man en skideballe, så tog man jo stille længere. Hvad gør man så? Jamen, så tager man der cyklen, og så cykler man til Helsingør og spiser en is, og så cykler man hjem igen. Så har jeg jo også trænet, ja. Nej, men jeg har opnået en masse gode resultater, men jeg har også ført det videre i mit liv, og jeg har også præget mine unger til at skulle det. Dyrke noget sport og tænke på sine ting og gå efter resultater. Du kan jo stort set se det på alle dine børnebørn, at de er jo gået rigtig godt, ikke? Der er nogen over i ishockey i ligaen, og der er noget i håndbold, ikke? Så skal vi bare til at spille håndbold igen, ikke? Men nu bliver jeg bare sendt over til farmor lige hvad med noget. Og de unge, mine fætter og kusiner, I kan også huske det. Men jeg kan ikke rigtig sige det der med ål og skål uden skinnerben. Ja. Men jeg synes, at vi skulle rejse os op og tillykke til min kære, som jeg elsker rigtig højt. Og så Leif, vil du hjælpe? Ja. Du kan også tage din søster med. Det er unge på trækket. Hvordan var det? Det skal være. Ja. Kom så. Ja. Og det skal være, hvor lyset er hurra. Og det skal være, hvor lyset er hurra. Og gang for dem, som ikke må lyset solen drikke. Hurra, hurra, den skål var bra, hurra. Hurra, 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 bravissimo, bravo, bravissimo, bravo, bravissimo, bravo, bravo, bravissimo. Hun skal leve, hun skal leve, hun skal leve, højt, hurra. Hurra, hurra, den skål, den var bra, hurra, hurra, den skål, den var bra. Hun skal leve, hun skal leve, hun skal leve, højt, hurra. Og giver hun nok en lille, så giver hun nok en lille, meget lille. Skål! Vi har gang i det var vi!
alle vennerne. Og hvor du slæbte en kuffert, der var så tungt, så vi troede, du havde mursten i den. Men ej, ja, så skulle jeg blive ved, Lis. Men Lis, tak for det dejlige venskab. Ja. Ja, tak. Ja, du får den her. Og søde måde at være på. Vi venner håber på alt godt i fremtiden for dig. Du skal da også have en sang, det skal du. Det er lidt nogle tromsøse, ja. Og ligesom i det dejlige at sige, det er i højre side. Ja. Skål med jer. Skål. Altid glad og velfornøjet. Altid med et smil i øjet. Aldrig sur og aldrig svær. Derfor har vi lige så kære.